Kære venner, til alle jer, der er samlet her i dag, vil jeg gerne starte med at sige tak. Tak fordi I er her. Tak fordi I lytter. Og tak fordi I demonstrerer, at der stadig er mennesker, der bekymrer sig om andre end sig selv. I dag vil jeg tale om, hvorfor udviklingen i Iran er en sag, der berører os alle. Og hvordan vi alle sammen kan gøre en forskel. Og om hvordan vi sammen sender et budskab til den iranske regering og det iranske folk. Vi hører ofte spørgsmålet: hvorfor skal jeg bekymre mig om, hvad der sker i Iran? Iran er meget langt væk. Men svaret er enkelt. Svaret er, at Irans folk også er mennesker, der har lige så meget krav på fred og frihed, som du og jeg. Tænk på, hvordan vi ville ønske, at verden ville reagere, hvis det var os, der var forfulgt. Tænk på, hvordan vi ville ønske, hvis det var os, der havde brug for verdens støtte og solidaritet. Ingen kan være i tvivl om, at hvis rollerne var byttet om, så ville vi være taknemmelige for al den støtte og solidaritet, vi kunne få. Derfor skal vi bekymre os om, hvad der sker i Iran. Derfor skal vi gøre alt, hvad vi kan, når vi hører et råb om frihed. Vejen frem mod fred går igennem frihed og demokrati. Frihed til at tænke nye tanker, og frihed til at kommentere på det bestående system. Det er ikke nogen let eller lige vej. Der er mange sten på vejen, og der er mange forhindringer. Og selvom Iran er et land, der bygger på en stærk kultur af omsorg og fællesskab, så er der i dag mange iranere, der lever i undertrykkelse. En undertrykkelse, der baserer sig på fængslinger og censur, angreb på systemkritikere og andre, der tager udtryk i deres følelser, politisk og tilfældig vold. Det er en forfærdelig situation. Irans folk har brug for hjælp. Irans folk har brug for os. Det er derfor, vi står her i dag. Sandheden er, at selvom man aldrig har været i Iran, og selvom man aldrig har oplevet at blive forfulgt, så får man en klump i halsen, når man er vidne til de overgreb, der foregår. Iran er et stort land, men hvis man får den tanke, at det kun er de få, der protesterer, så er det værd at huske, at de, der gør det med livet som indsats. Det er værd at huske på de læger, der har siddet i fængsel i over et år, alene fordi de kommunikerede med vestlige læger om forebyggelse af AIDS. Det er værd at huske på de journalister og menneskerettighedsforkæmpere, der sidder fængslet uden adgang til advokat eller familie. Tænk på, hvor mange der ville protestere, hvis ikke det var for reelle trusler mod deres familier. Tænk på, hvor mange der ville protestere, hvis ikke det var for frygt, for vold og repressalier. De mange, der alligevel trodser frygt, trusler og løfter deres stemme for frihed, de fortjener vores allerstørste respekt. Jeg håber inderligt, at jeg selv vil have det mod og den styrke, hvis protesterne foregik i de aarhusianske gader. Når billederne af en myrdet ung kvindes sidste minutter går verden rundt, når man hører om bortførelser og forfærdelige overgreb i de iranske fængsler, så fyldes man med vrede, sorg og afmagt. Man fristes til at spørge sig selv og hinanden, hvordan kan jeg støtte dem, der kæmper for menneskerettigheder i Iran? Jeg er jo i Danmark, og Iran er meget langt væk. Svaret er, at der er mange ting, vi kan gøre, os der er i Danmark. Mange ting, vi kan gøre for at indgyde mod i dem, der er i brandpunktet. Det første,
Det vigtigste, vi kan gøre, det er at vise vores sympati og solidaritet med det iranske folk. At vise vores sympati og solidaritet på så mange måder som muligt. At vise vores sympati og solidaritet ved at række hånden frem og røre ved vores verden. Verden er blevet mindre, og den nye teknologi giver os muligheder, som andre generationer ikke har haft. For eksempel, når vi sætter vores hjemby på Twitter til Teheran, og på den måde gør det sværere for dem, der vil gøre frihedens stemme tavs, så viser vi vores solidaritet. Og når vi maler vores Facebook-billeder grønne, eller deltager i online-debatten, og sørger for, at det iranske folk ikke bliver glemt, så viser vi vores sympati. Men vi kan også gøre en forskel, uden at kende til de moderne medier, jeg lige har nævnt. For eksempel, så gør hver eneste af jer, der står her i dag, en kæmpe forskel. Når I står her i dag, så viser I både sympati og solidaritet. Men vi kan gøre endnu mere. Vi kan sende breve, vi kan sende e-mails til den iranske ambassade i Danmark, eller den danske ambassade i Iran. Vi kan skrive til den danske regering, eller vi kan skrive direkte til de magtfulde mænd i det iranske præstestyre. Vi har lov at håbe, at de vil lytte. Når vi gør alt, hvad der står i vores magt, når vi viser verden, at vi står sammen med det iranske folk, så gør vi en forskel. Hvis bare en eneste politisk fange bliver løsladt, fordi vi står her i dag, hvis bare et eneste ung menneske bliver genforenet med sin familie, hvis bare en eneste journalist får lov til at dække begivenhederne frit, så har det været det hele værd. Så har vi gjort en forskel. De sidste ord, jeg vil sige til jer i dag, de vil være på engelsk. Det vil de være, fordi de er lige så meget til dem, der lytter i verden, som de er til jer. To the Iranian government, please release all political prisoners and protesters. We implore you, please put an end to the use of torture and humiliation in your prisons. Please show the world that Iran is a nation of culture and peace, not censorship and violence. Please release all political prisoners. And finally, to the Iranian people, please know that you are not alone. The world is not silent. We see your plight and we respond. Iranians, we stand with you. The world is watching. Tusind tak for den flotte og smukke tale, han holdt. Det var rigtig varmende.